I dag jeg vil snakke om servere le vin à la bonne temperatur. Det er servere vin ved den rigtige temperatur. Det lyder lidt banalt, men mange gange så har man ikke respekteret disse regler. Det er stadigvæk et spørgsmål om smag og behag, så det er forskelligt fra person til person. Så vi skal igen alle de forskellige typer vin og give informationer om, hvor mange grader de skal serveres i. Den anden punkt, jeg vil snakke om i denne video, er l'ordre de service des vins. Det betyder vinservice rækkefølge. 9 punkter, som man skal tage hensyn til, og 4 punkter godt at vide. Den giver svar til dilemmaer, som man står for som professionel, når der skal pludselig stå en hvidvin til osten, lige efter en rød vin, som er serveret til hovedretten. Hvad skal man gøre i den situation? Servir le vin à la bonne température. Servir vin ved den rigtige temperatur. Les types vin rouge léger fruité, exemple Beaujolais et l'Anjou Gamay. La température idéale est de 14 à 16 degrés Celsius. Typer let og frugtagtig rødvin, eksempel Beaujolais og Anjou Gamay. Den ideelle temperatur er 14 og 16 grader Celsius. Les types vin rouge charnu et fruité, exemple Saumur, Champigny et le Bergerac. La température idéale est de 15 à 17 degrés Celsius. Typer que fuld og frugtagtig rødvin, eksempel Saumur, Champigny og Bergerac. Den ideelle temperatur er 15 og 17 grader Celsius. Les types vin rouge puissant et charpenté, exemple Pauillac, Pommard, Côte-Rôtie. La température idéale est de 16 à 18 degrés Celsius. Pour le vin bordelais, 15 à 16 degrés Celsius pour le Bourgogne vin. Le vin de Bourgogne. Typen kraftig og fyldig rødvin, eksempel Pauillac, Pommard, Côte-Rôtie. Den ideelle temperatur er 16-18 grader Celsius for Bordeaux vin, 15-16 grader Celsius for Bourgogne vin. Les types vin rouge solaire épicé, exemple Châteauneuf-du-Pape et le Bandol. La température idéale est de 14 à 16 degrés Celsius. Typen solrige og krøret rødvin, eksempel Châteauneuf-du-Pape, Bandol. Den ideelle temperatur er 14-16 grader Celsius. Les types vin rouge doux, exemple Rivesaltes, le Banyuls et le Morée. La température idéale est de 15 à 16 degrés Celsius. Typen sur rødvin, exemple Rivesaltes, Banyuls og Morée. Den ideelle temperatur er 15-16 grader Celsius. Les types vin rosé, exemple le Tavel, Côte de Provence, la température idéale est de 8 à 10 degrés Celsius. Type rosé vin, exemple Tavel, Côte de Provence, den ideelle temperatur er 8-10 grader Celsius. Les types vin blanc tonique et fruité, exemple le Sancerre, le Chablis, la température idéale est de 8 à 10 degrés Celsius. Typer forfriskend og frugtagtig hvidvin, eksempel Sancerre eller Chablis. Den ideelle temperatur er 8-10 grader Celsius. Les types vin blanc étouffé et rond, exemple le Meursault, le Condrieu. La température idéale est de 12 à 14 degrés Celsius. Type bleu rond hvidvin, exemple Meursault, Condrieu. Den ideelle temperatur er 12-14 grader Celsius. Les types vin blanc doux,
Exemple, Sauterne, Alsace, vendange tardive, Côte du Léon. La température idéale est de 8 à 9 degrés Celsius. Type Sevivine. Exemple, Sauterne, Alsace, Sint-Juste, Côte du Léon. Den ideelle temperatur er 8 til 9 grader Celsius. Les types vin effervescent. Exemple, Champagne ou Crémant. La température idéale est de 8 à 9 degrés Celsius. Type Museanvin. Exemple, Champagne et la Crémant. Den ideelle temperatur er 8 til 9 grader Celsius. L'ordre de service des vins. Vin service. Rækkefølge. Une montée en puissance. Une magtstigning. Les vins blancs avant les vins rouges. Vivin før rødvin. Les vins à boire jeunes avant les vins de garde. Vin til at drikke ung inden de gamle vin. Les vins élevés en cuve avant les vins élevés en fût. Vin der er ældet i kar før vin der er ældet i tønder. Les vins les plus légers avant les vins les plus forts en alcool. Det letteste vin før vin med den stærkeste alkohol. Les vins secs avant les vins doux. Tør vin før sød vin. Les vins servis les plus frais avant les vins à température ambiante. Vin serveres køligere før vin ved stor temperatur. Cet ordre ne peut pas toujours être respecté. Rækkefølgen. Kan ikke altid respekteres. Par exemple, les fromages appellent souvent des vins fruités et simples, rouges et même blanc sec, chèvre, tandis que la viande rouge qui les précède se marie avec des vins rouges plus ou moins charpentés. For eksempel kræver ost ofte frugtagtig og enkel vin, rød og endda tør vin til gedost, mens de røde kød, der går forud for dem, passer godt til mere eller mindre struktureret rødvin. La solution, boire de l'eau entre chaque vin, choisir un vin unique à accorder avec le plat principal. Løsningen, drik vand mellem hver vin, vælg en unik vin, der skal pares med hovedretten. Bon à savoir, godt at vide. Le froid durcit les tanins du vin rouge. Kold hærder tanninerne af rødvin. Une température trop froide empêche l'expression des arômes. For kold température forhindrer expression af aromaer. Une température trop élevée donne de l'alcool et les arômes les plus lourds. For høj température giver alcohol og de tungeste aromaer. Le vin se réchauffe de 1 degré Celsius toutes les 2 minutes. Vin varmes op med 1 grad Celsius hvert 1 minut. Det jeg vil sige personligt er, at mange gange står vi i en mærkelig situation, hvor gæsten vil gerne have alligevel den rødvin, som står til 16-18 grader i en isespand. Personligt, professionelt, den irriterer mig, fordi de har fået at vide. Men gæsten har altid ret, fordi hans oplevelse, det er ikke min oplevelse. Når jeg siger, at det er irriterende, fordi de har fået at vide. Man skal lige passe på med det og omtale det negativt om gæsten. I stedet for, det kunne være fornuftigt at være nysgerrig på ved at stille spørgsmål, hvordan føles det, hvordan få nogle udfordringer ud af det hos gæsten, hvorfor han gør det, som han gør. Der er også en kulturforskel. Vi er meget inspireret af fransk kultur vinmæssigt. Den dominerer lidt gastronomi. Men man kan ikke projektere det på de nordiske lande. Jeg har oplevet, og jeg har lært, og det er en god udfordring, at se, når man for eksempel de bruger Valpolicella di Passo til torsk. Det er noget, man skal lære som ekstra vin, i stedet for at holde sig til, hvad for eksempel franskmanden siger, og holde fast i. Det var det for i dag. Husk, det er gæsten har altid ret. Tak for nu.